Yes, godmorgen, god fredag. Jeg har lige været på min online bank. Det er fredag den første, så det er dag, jeg skal betale min husleje og alle lån og sådan. Eller lån, jeg har ikke nogen lån mere. Og jeg har det der kassekredit, der er jo også en form for lån, jo. Så der er betalt, der stod så dejligt mange penge. Der stod over 4.000 kroner tilbage. Men jeg kommer så lige i tanke om, at der mangler det der shopkredit. Det der shopkredit. Jeg afdrag kommer ikke på betalingsservice. Så det er noget, jeg selv skal sørge for. Der er, det er jo så 1.500 kroner cirka. Nej, det er min topkredit. Så skal jeg lige trække 1.500 kroner på de penge, der står også. Så jeg har ikke brugt vildt. Jeg har brugt 350 kroner i går, så det er jo ikke et kæmpe sum af penge. Jeg har jo så også købt noget fornuftigt. Jeg har selvfølgelig købt lidt slik og sådan noget. Men jeg fik også købt cola, jeg har købt toiletpapir også. Så jeg har købt toiletpapir, har jeg købt en pakke, som der var åben allerede. Så jeg har jo sådan set, man kunne sagtens købe en ekstra pakke toiletpapir. For køkkenrulle, så ej, det er meget godt lige at have en ekstra pakke eller to, i stedet for at man har lige til man har to ruller tilbage, for det kan altså være, at man bliver syg lige når man har en rulle tilbage. Så det er så lidt upraktisk at bo i en lejlighed, man ikke har noget toiletpapir og køkkenrulle. Så jeg var så hjemme og købte. Det er så brugt, så nu tror jeg, at jeg tog sådan to kæmpe svinekoteletter, som laver så en af dem i aften laver noget ris. Ris bearnaisesauce. Jeg fik købt noget ekstra ost. Jeg skal også spise den der leverpostej. Købt noget ekstra ost og sådan ekstra. Købt også ekstra blåbær marmelade så. Der er lidt cola der og to cola der. Så prøv sikkert at ræse nogle steder hen i dag. Så min husleje er betalt, og det der afdrag kæsker lidt. Så det bliver ikke sådan rigtig noget at spare. Og jeg skulle gerne spare hele tiden. Jeg skulle gerne lægge en 500 kroner til side, eller 1.000 kroner. Så det bliver lidt svært nu. Fordi min YouTube-penge, der kom der, skulle jeg så købt harddisk og sådan noget. Det skal jeg så bruge, der er lidt over 3.000 tilbage. Men der er altså en stor fremgang, at jeg har over lidt over 3.000 tilbage, i stedet for at jeg er under 1.000. Nogle af de andre måneder, der havde de der 2x1.500, havde det der online-lån med 2x1.500. Få måneder siden har jeg betalt det sidste afdrag i juni. Jo. Nej, 1. maj og 1. juni. Betalte jeg jo så sidste afdrag på 1.500, så det var 1. juni. Det er egentlig to et afdrag nummer 49, selvom der kun er 48 afdrag. Så det er sådan set kun den tredje måned, ikke? Det er så juli. Havde jeg ikke noget afdrag. August, så det er sådan set tredje måned, jeg ikke har afdrag til det 2x1.500, men de rører derind. Der har jeg prøvet at forklare, jeg har ikke 3.000 ekstra måneder desværre. Det er en afbrag min shopkredit, har blevet trukket på min kassekredit i mange år. Så det blev så trukket nu af min lønkonto, så derfor skal jeg så huske, der skal altså være minus 1.500 til det der. Plus er mit afdrag hævet 400 kroner på de der to kassekredit, der har jeg lige sat afdraget hak op. Og så er der kommet lidt mere afdrag til elektronik, så men arren har måske, det ved jeg ikke. 700-900 kroner ekstra om måneden. Det er mange penge også, når man skulle kun have haft 800 kroner ekstra om måneden, og så har 1.600 eller så. Så det skulle gerne være, altså de måneder, jeg har mindst penge, skulle gerne være, at jeg har altså over 3.000 om måneden. Altså 3.000 om måneden, det er altså kun 100 kroner om dagen. Det er altså ikke nok til, at jeg kan rejse eller noget som helst. Altså 3.000 om måneden, det er jo så, det er altså ikke kun til mad, det er så også til, til toiletpapir og køkkenrulle ting og sådan noget, alt muligt jeg ikke kan spise. Det er også til nye ting jeg køber og sådan noget, gummisko og jeg skal have harddisk og sådan noget.
Så skulle nok have 1000 kroner om måneden til sådan små nye små ting, man køber sådan noget. 1000 kroner om måneden, og så minimum 2000 til mad. Og så 1000 kroner til opsparing, det er 4000 om måneden. Så skal det op omkring, så jeg har lidt over 4000 om måneden. Så jeg sparer 1000 kroner op om måneden for eksempel. Og så har 1000 kroner, jeg kan købe harddisk og komsuskort og sådan noget. Og så 2000 til mad og cola og sådan noget. Men altså, der skal altså også være penge til at bruge gå i byen en gang imellem og bruge en 500 kroner sæd. Jeg skal også bare op og rejse og sådan noget. Så også, lige nu kan jeg ikke se, hvordan det kan gøre, hvad det gør økonomisk. Det er langt fra. Jeg er langt fra nu at have de der 4000 om måneden, så. Så lige nu, det drejer sig bare nu, og ja, så har vi også stadig alt det der inflation og en mulighed. Og min husleje stiger hver år. Min husleje kommer til at stige 35-40% i løbet af 2 år. Altså når jeg bliver genhuset kommer tilbage hertil, så min husleje stiger fra lidt over, lidt under omkring 5.000 om måneden til 7.000 om måneden. Så jeg skal have nogle ekstra penge. Så det kan også godt være, at de der penge nu, jeg får ekstra i år og næste år, det går altså til at betale en højere husleje her. Så jeg skal have nogle ekstra penge, fordi min husleje skal blive her, stiger min husleje 40% eller sådan. Så om 2-3 år, når de er færdige med renovering, så er min husleje jo stedet fra 5.000 til over 7.000 her. Men min boligstøtte blev jo dækket meget af det. Så man alligevel stiger min husleje måske, det er ikke 1.500 måneder og så. Så selvom mit gæld der falder til fra de der 3.300 måneder, min kaskredit falder til 2.000 om måneden, jamen så går det jo til min husleje. Og i løbet af de næste 2 år, jamen så er der alt muligt andet der sted, som en elregning, mobil og alt det andet, boligopskrivninger, så det stiger hele tiden. Og mit bredbånds, det eneste der ikke stiger, det er så min førtidspension, men jeg tror den kommer til at stige om 2 år, på grund af, at der er så store lønstigninger nu, på grund af inflationen. Så er det førtidspensions, de følger udviklingen af reallønnen 2 år bagud. Det vil sige, ikke nu til februar her, men til februar om 2 år. Altså februar 2026 eller sådan. Kommer der nok 500 kroner mere om måneden og så. Det er så også her, hvor jeg, hvis jeg er her stadigvæk. Det er så også her, hvor jeg kommer tilbage i min husleje stedet 40%. Så det kan altså redde mig også, hvis jeg nu, men altså nødt til at lade være med at du er nødt til at lade være med at få den komme ned på 0, fordi det er ikke holdbart det der. I længden er jeg bare bruger de der kaskreditpenge. Så jeg bliver nødt til at have nogle ekstra penge, fordi jeg er langt fra de der 4.000 om måneden. Jeg skulle gerne have over 4.000 hver måned. Også gerne over 5.000, hvis jeg overhovedet bare skal lave, altså bare til mad til Netto og Lidl. Og lige kunne købe lidt nyt tøj en gang imellem og en harddisk og sådan. Og spare penge sammen til at købe mobiltelefon og kamera og en ny computer en gang imellem. Så skal jeg jo spare 1000 kroner op om måneden, men det er ikke nok, hvis jeg skal ud og rejse og køre kort og bil og sådan noget. Det er ikke nok, jeg sparer 12.000 op om året, jo. De der skal også have en ny computer en gang imellem og kamera og så. Så vi skulle satse på at få et kørekort. Så jeg kan komme rundt og sådan noget, fordi når jeg har et kørekort, jamen så kan jeg altså købe et eller andet gammel spand på blåvis til 10-15-20.000. Kan jeg købe en gammel bil, jo. Smide madrasser ind bag i og sådan noget. Nej, købe en gammel stationcar. Købe en gammel stationcar med at køle en madrasse ind bag i. Og så kan man køre til Jylland, på så ikke køre til udlandet og sådan noget. Kan køre en tur til rundt på Sjælland og Jylland og sådan noget.
Så tag en gummibåd med, og så paddleboard og så. Så det kunne du være, og så optage noget video, have noget sjov og optage video med det. Der er masser af flot steder i Danmark. Der er masser af fjorde og søer og sådan ting. Også på Sjælland og sådan, der er masser af åer og sådan ting. Og så have telt med og sådan nogle ting. Det kan godt gøre sig lidt billigt og sådan. Men jeg tænker nok på måske at flytte tilbage til en etrum, for jeg skal så ikke have sådan en almennyttig bolig til 8.000 om måneden og sådan. Fordi min førtidspension falder jo om 10 år, falder den til en folkepension. Så den her lejlighed her, det vil nok koste 8-9.000 kroner om 10 år. Om 2 år koster den allerede 7.000 om måneden, måske lidt over 7.000. Om 2 år altså. Og så løber jeg det næste 8-9 år, så stiger den nok fra 7.000 til 9.000 om måneden. Stiger jo så 200-300 kroner hver måned, eller hver år. Stiger huslejen 2-3%. Så sidder jeg som 68-årig med en husleje på 8.950 kroner. Så har jeg en folkepension med udbetalt 9.100 kroner. Og så får jeg måske en boligsikring på 4.000-3.700 eller andet. Og så er det så min boligsikringspenge, jeg skal gå og leve af, eller boligstøt. Så hvis min boligstøt stopper, eller der er problemer med boligstøt, på grund af at jeg også får YouTube-penge om 10 år, så har jeg ikke noget at leve af. Så skal kun betale min husleje og have penge til mad og sådan noget af min førtidspension. Også min folkepension og sådan. Så det der boligstøt, man nogle gange får, det må så være nogle ekstra penge og sådan noget. Der skal også være, altså skal være penge til regninger, husleje og sådan noget. Både min førtidspension og så en folkepension. Skal ikke have nogen husleje på 9.000 om måneden. Så en folkepension på 13.000 og sådan noget. Og så har jeg 9.300 udbetalt. Så en boligudgifter på 8.875 kroner eller sådan. Det hænger altså ikke sammen. Så at finde en lille, god lejlighed, etværelses. Så sådan en koster altså også snart 5.000 om måneden. Der etværelses i højhusene her koster 4.300 nu. Så der koster altså snart 4.500 om måneden. Næste gang huslejen stiger på de der små etrumsboliger hen i højhusene. På 42 kvadrat, men næste gang huslejen stiger, så den er på 4.300 nu. Så stiger den til omkring 4.500. Så, men jeg står til boliger i Søborg stadigvæk. Også København og sådan noget, men der er ikke noget, der hedder billige boliger mere. Så skal man i sådan en lille etrums. Nej, jeg tror det er bedre at finde sådan en lille etrums mellem 30 og 35-45 kvadratmeter. Finde sådan en lille god etværelses med køkken og sådan. Og så er der sådan en super lille, etrums på 28 kvadratmeter i Søborg til under 2.000 om måneden. Det kunne altså være, lækkert at bo og tænke på at have en husleje på 2.000 om måneden eller sådan. Så i forhold til en husleje på 8.000. Så. Men det må vi lige finde ud af. Jeg lige forsøger at stoppe her. Men jeg vil bare lige lægge til Star Trek og sådan noget. Jeg kan godt cykle afsted til Lidl og købe noget mere. Noget mere cola og sådan kan jeg godt købe. Godt købe mere cola og en ekstra pakke køkkenrulle og sådan. Og nu er det mere toiletpapir, der er vigtigt. Så jeg vil hellere til Netto og lige købe noget trælags. Altså Lidl har kun anbefalet, nu må stoppe videoen.